Han har... En lille ting, jeg kom til at tænke på. Jeg drak en af mine venner, Nikos, urin i går i min brandert. Okay. Det var, og så lå vi i ske i samme telt. Det er faktisk sat. Det er sat, og det er mega pinligt. Ja. Men så det er, hvad det er. Det er ja. Ja, det er det. Du sad og jublede over det i morges. Det sker hver gang, Christian.